Ja. Hey, prøv. Hvorfor kommer du for sent? Ja, mand. Er du klar over, hvad klokken er? Det skal du ikke selv se til butik. Nej. Ja, stille! Hold så kæft, mand! Hey, sig stille! Vi skal have nyheder! Okay, Simone, nu går du lige hen og slår lys. Nu skal jeg have fat i nyheder. Jeg gider ikke. Simone, gå lige hen og slå lys. Så. Nu klapper I altså Kai. Jeg er fuldstændig ligeglad. Nu skal der så ses nyheder, I følger med herovre. Det er helt sikkert. Stille. Okay, vi kører. God aften og velkommen til SE News. Det er i dag mandag den 31. januar, og vi bringer jer nyhederne. I går aftes lykkedes det liberale Fremtidsparti at få indført den nye skolereform, som skal strammes op på de danske skoler. Reformen vil allerede træde i kraft fra i morgen af. Og formanden for det liberale Fremtidsparti har i dag udtalt sig til SE News. Forslaget blev vedtaget på grund af, at eleverne er blevet meget mindre koncentreret, og vi frygter, at det danske samfund vil kollapse. Regeringen forventer, at vi endnu en gang kommer til at være en af de lande med de bedste uddannelsessystemer inden for de næste 10 år. Og nu over til optøjerne i Cayo, der endnu en gang. Det var ikke ret mange, synes jeg ikke. Ja, lad os se om jeg er. Eller, det er I jo nok ikke. Mads? Ja. Lennart? Ved I noget om Lennart? Astrid? Merete? Melline? Ja. Sofie? Jakob? Kenneth? Syg. Jamen, som nævnt. Dag, Jakob. Nu skal jeg lukke døren. Ja. Det var dejligt, du kunne være med i dag. Prøv at finde jeres opgave frem. Jakob? Ja. Opgaver frem. Hvad find jeres opgaver frem. De er der har afleveret. Kom nu. Læg nu hurtigt. Og du er? Mit navn er Anders Mikkelsen. Jeg kommer fra Undervisningsministeriet. Jeg er her for at observere nogle af timene her de kommende dage. Bare lad os om, jeg ikke er. Okay. Den her hører vist ikke til her. Jeg vil, ja. Få lukket de computer. Og hør så efter. Men er det Facebook, du er i gang med? Ja. Luk jeres computer. Morgenmaden er startet for 5 minutter siden.
Hvorfor var du ikke til morgenmad? Er det okay? Jeg har altså hørt, der kommer flere opsynsmænd. Hej klasse. Så er det nu, der skal afleveres matematikaflevering. Er I klar? Kom, lad mig få. Tak. Tak. Og Jakob? Nej. Kom ind på mit kontor efter timen. Kom ind. Hvor sidder I? Vi sidder ved mediet. Okay, så kommer I lige derop. Uden til computer. Hvor dumme tror du egentlig, vi er? Der er intet, I kan gøre. Vend dig til systemet. Det gælder fremtiden. Din fremtid. I kan ikke vælge systemet. I er for svage.
Systemet er kommet for at blive.